Ja, de prøver med. Kan jeg godt nå det? Jule. Hej alle sammen. Mig og vi sidder i skurvognen. Kommer lige med løb, jo. Drikker te. Nej, jeg hedder Krokkervi, og det er Tjerkrøv. Hvad laver du, Magnus? Hygger du dig? Fuck dig, Pat. Hvad er der galt? Kræller du et træ? Ej, lad lige være, Pat. En lille Tarzan. Magnus leger Tarzan. Hvordan går det, Tarzan? Magnus, jeg griner, hvis den der gren knækker. Altså ikke på grund af, at jeg gerne vil have, at du dør, men det var så dumt. Til døgn. Hvad er William? Fuck, man. Fuck, det var clean. Min, det lyder da hyggeligt. Den var god. Fuck, den var grim. Og jeg stod ikke i vejen, vel? Må se, Pas. Shit. Jeg skal lige høre. Ja, hvor er du så? Var det sygt, det der, Patrick? Nej, det er